Hej YouTube, og i dag vil jeg fortælle sådan lidt om de nye ting man kan få på Burger King, som jeg har fået. Og den ene nye ting jeg har fået, det er sådan en her, et lille omgangsspil, som man kan spille med sin familie. Og faktisk så hedder det her Twister, som der står, hvis jeg lige drejer den der, så kan jeg måske se, der står Twister der. Twister. Det er det nye gamle, eller det nyeste spil, ikke det gamle. Og det er bare med, I kender det vist godt. Men det går så ud på, at man har sådan en plade her. Og så drejer jeg den rundt. Hvad står den på? Den står på, hvilken farve? Blå. Blå. Og så står der lillefinger. Så er der sådan en lillefinger. Så tager jeg den og stiller den det sted, vi vil have. Og så drejer jeg en ny omgang. Og den bliver ved med at holde. Så siger jeg den grøn. Den der, så har jeg en sådan her. Og så den der først falder ned sådan og ikke kan mere, den er så tabt. Og den der så bliver til sidst, har så vundet. Men YouTube, jeg vil bare sige, det er et rigtig sjovt spil, så tag at købe Burger King. Og det skal være i Lund, så er det bedste. Lund, det er den bedste Burger King. Og der hvis I hører, der er en, der hedder Morten eller sådan noget, så er det faktisk min fætter. Så, eller ikke Morten, Nick, undskyld. Nick hedder han. Så hvis I ser noget, der hedder Nick, eller der står på navneskiltet her, så er det min fætter. Skal jeg bare lige vide. Men køb det her. Det er godt, og det er sjovt, og man får nogle rigtig gode pomfritter med til. Det vil jeg bare sige, og nogle rigtig gode bøger. Og sprøde pomfritter. Så det vil jeg bare lige sige, I skal købe. Og så har jeg en ting mere, jeg vil vise jer. I skal nemlig også købe i løsning, så kan I få sådan her. Den første ting, jeg vil vise jer, det er den her. Nextly. Og den er egentlig meget god, fordi man kan få 1 krone af den. Der er nemlig pant på. Pant A. Og det giver 1 krone. Og så vil jeg sige, at I skal købe den her i Rema 1000. De er ret gode ånd. Altså, den er så sukkerfri. Men jeg vil lige finde den der sukker i. Det er så den her. Der er så sukker i. Og der er også sort låg, og det var der ikke på den anden. Og så vil jeg også sige, at I skal købe den her. Den kan man købe i, hvad er det nu? Nej, løsningskiosk. Kan man få sådan en Monster Energy. Altså Monster Energy, de er meget gode. Så køb sådan en. Og så har jeg også en til ting at vise jer. Det er faktisk, hvis I kunne godt tænke sådan en her. Sådan lidt. Klæde I bare lige hurtigt lege med, eller lege tryllekunst. Eller hvis der er nogle tryllekunster, der ser ved lige nu. Kan man købe sådan et her. Det er faktisk et tryllekunstner. Det kan man faktisk købe et eller andet sted her i Horsens, tror jeg, eller sådan noget. Men den er meget gammel. Men jeg vil bare sige, at det er en god idé til tryllekunst, for den er meget godt. Det ligner sådan lidt. Og så har jeg faktisk en ting til. Det er den nye PlayStation 3, hvis jeg har købt den. Så har vi en PlayStation 3 hernede. Og så, jeg kan lige tage kameraet. Så kan I se min fladskærm. Altså, den er ret stor, vil jeg sige. Og klokken den er det der. Det vil jeg bare lige sige. Og så har jeg en guitar til der med min mor. I får lige et rundkig i mit værelse. Og nu går vi her. Så kan I se min sådan der, det hele. Rigtig lækkert. Og en lille gæstecomputer, eller hvad man kan kalde det. Og min far står inde med en guitar ikke derhen. Og så vil jeg bare sige, at jeg vil bare lige sige, at alle de ting, jeg har nævnt, dem skal jeg købe. Så på YouTube, og husk at trykke på subscribe sammen, og lægge en kommentar i kommentarboksen. Så hej!